Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er ejerleder her på Budvæg. I Budvæg Kaliber lever vi af at renovere bremskaliber til biler. Vi har som kunder typisk importører og grossister i de centrale europæiske og vesteuropæiske lande. 80% af vores afsætning er eksport, og de sidste 20% håndterer vi så i Danmark. Selve systemet, vi arbejder efter, er ligesom flaskepantsystemet. Vi lægger pant på kaliberen og får den tilbage. Det gør bryggerierne også på flaskerne. Nogle gange er flaskerne gået i stykker, og de kan ikke få nok flasker, så må de lave nogle nye. Det gør vi også. Hele genbrugstanken, som har været en del af den skandinaviske fokus omkring automotive, har vi videreudviklet og egentlig lagt os i førersiden i markedet. Det, hvor vi mener, at vi har lagt os fra de andre, er vores fokusering på at levere det, som kunden skal have en ordentlig kvalitet. Det skal være sådan, at når kunden lukker kassen op, så kan han være sikker på, at det, der ligger ned i, er i orden. Det er ingen kunst i dag at købe billigt produkt, men kunsten er at finde det produkt, der virker. Vores fokus er langt hen ad vejen på kvalitetsdelen på produktet. Det er en sikkerhedskomponent, og en dårlig oplevelse kan godt ruinere hele butikken. Vi er nødt til at have et kraftigt fokus på, at kvalitetsdelen er i orden. En af årsagerne til, at vi er så mange mennesker her i Danmark, er simpelthen den kompetence, der ligger i danske medarbejdere, adskiller sig fra eventuelt at lægge en produktion til østeuropæiske lande, hvor vi ville have en helt anden kvalitetskontrol, end vi har i Danmark.